Jo, dog, min snusbøtte er tom. Jeg har ikke mere i køleren. Jeg vil bare fyre et skive. Jeg vil bare have et fucking skive. Skal bare bruge en pakke, jeg er ligeglad med navnet. Mange på nikotin, det fucker med mig. Hvis I ikke kan skive, så er I nu dårligt ved mig. Det er din fucking nærrøv, skal betale en fucking fusk. Jeg hjælper med havearbejde sidste fucking september. Mor, kan jeg låne 70 kroner? Det er småpenge, det er ikke millioner. Nej, for 8. gang. Du må ikke låne 70 kroner til snus. Hvorfor min dagpakke tom? Hvorfor min dagpakke tom? Hvorfor min dagpakke tom? Hvorfor min dagpakke tom? Fucking helvede, man.